feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where it starts. Tusind tak for en pissefed tur. Jeg har nydt det mega meget. Hej, det har været en mega god tur. Life will pass me by if I don't open up my eyes, and that's fine by me. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself, and I didn't know I was lost. So wake me up. Hej. Vi er snart klar til ugens første opvisning. Ja. Og vi har jeg er lige blevet 14. Fra 1 til 10, hvor hyggeligt er det? 10. Det er 10 hyggeligt højt. Ja, det var højt. Fra 1 til 10, hvor hyggeligt er her så? 10 klart, ja. Så er Go BT! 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 Hurra! Go BT! Ej, hvor er det ready? Vi er alle sammen mega nervøse, og jeg har mega ondt i maven lige nu. Jeg har også ondt i maven. Men vi glæder os rigtig meget, og fucking er mega fedt!
When I was just a kid, I heard him say, when you get older, your life will live for younger days. Think of me whenever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me. My father told me. My father told me. When I was just a kid, I heard him say, think of me whenever you're afraid. Think of me whenever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me. Så er det sat med nogen under opvisningen for sidste gang. Det er så fedt. Og hvad siger du til det, Philip? Jeg synes, det er mega fedt. Du til kameraet, Chris. Ja, det her det bliver verdens bedste opvisning, fordi at det er den sidste. Det er den sidste med de piger, der efterskolepigerne. Vi elsker det er rigtig trist. Men det er også pisse fedt at lave den sidste opvisning og bare have det mega godt. Og vi bliver bare den bedste opvisning ever. Hej hej! Go PT! Go PT! Go PT! Go PT! Go PT! Go PT! Hurra! Go PT! Jeg vil gerne sige tak for en mega fed tur. Jeg er rigtig glad for, at jeg kunne komme med, og vi har et mega nice fællesskab her på holdet. Og så vil jeg bare gerne lige have lov at sige, at det har været så fedt at være med, og vi har lavet de vildeste opvisninger. Altså, man pisse fed opbakning på alle de danske hold, og mega hyggelig skole. Vi har bare haft det pisse fedt. Tusind tak for en rigtig god tur til Børstad. Den har været rigtig fed, og vi har hygget os rigtig meget. Ja, og den